FX her. Så er det den 1. december. Ja, det er sne udenfor, så det kunne filmen ikke være bedre. I dag skal jeg bruge dagen på at rydde op på det her møgværelse, og så pynte op. Sådan her til december og så hele vejen op til jul. Så det skal nok blive dejligt. Og dagens ting, som jeg har gjort i dag, her på den 1. december, det er at lave sådan en lille julebaggrund, som I kan bruge til jeres PC, eller hvad I nu har lyst til. Det er i hvert fald dagens december ting, jeg har lavet, i hvert fald for i dag. Så må I se, hvad der sker i morgen. Hvad der kommer ud der, det er jo spændende, for det vil jeg jo ikke sige endnu. Det må vi så lige vente og se til, hvad der sker der. Ja, men håber jeg så, at I har en god december, og en god den 1. december i dag. Og så må I i hvert fald have en god jul og alt det. Det vil jeg nok også sige i alle mine andre videoer, nu er de her næste 24 videoer. Så ja, men det er i hvert fald lige det, der sker her den 1. december. Så må vi lige se til, hvad det bliver i morgen. Om hvad det ellers kunne ske. Det kan være, at jeg gør nogle syge ting herop til jul. For eksempel dem der ting, jeg plejer godt kunne lide på min gamle kanal. Det kan godt være, at på et tidspunkt fundet en nisøl. For lige at gøre det december-agtigt. Det gør også lidt mere juleagtigt. Skal være en december. Nisøl eller et eller andet. For lige at gøre sådan eller nisøl eller julefrøk eller et eller andet. For lige at gøre den lidt mere krydret. Men nu må vi lige se, hvad der sker. Men det vil jeg ikke sidde og sige, hvad der sker nu. Men have en god 1. december. Ses. FX takker af, og glædelig jul og god december.